Chili fra hvilken skole? Frederiksberg Skole. Tillykke på sejren. Tak. Hvad synes du om kampen i dag? Jeg synes, at vi spillede rigtig, rigtig godt, og jeg synes, det var fedt, at der var så mange fra skolen, der bakkede os op. Og jeg synes, jeg så dig i første halvleg spille helt fantastisk. Du lavede også et mål, gjorde du ikke? Jo. Fortæl om det. Jeg kan ikke rigtig huske det, men jeg tror, at jeg trækkede ind i banen, og så skød jeg, og så var der mål. Hvordan synes du, du spillede i første halvleg i forhold til anden halvleg? Hvilken halvleg var bedst? Jeg synes, første halvleg var bedst, fordi at jeg både lavede en assist, og så scorede jeg også. Og så synes jeg, at jeg havde nok lidt mere energi i første halvleg end anden halvleg. Det er jeg enig med dig i. Du havde mange mere smarte driblinger. Det knev lidt i anden halvleg, synes jeg. Ja. Var du træt? Jeg var rigtig træt, og så fik jeg rigtig ondt i mit knæ. Okay. Tillykke med sejren. Tak.